Nej, det er morgen. Se et får. Kan den bide? Det ved jeg ikke. Hey, du må ikke gøre den ked af det. Det er som om, der mangler noget til vores hus. Nå ja, vinduer. Nå, hvor er vi dumme. Så. Vinduer. Nej, der skal være vinduer i stedet. Der skal være vinduer overalt. Overalt skal der være vinduer. Så nu er der overalt, tror jeg. Nej, det der. Så, nu er der vinduer. Bent! Hvem er Bent? Det er dig! Nå. Jeg har fundet ud af, hvordan man laver en dør! Se! Jeg prøver først. Nej. Det virker godt. Yeah. Jeg er sulten! Nej. Skal vi ikke gå ud og mine noget kage? Jo. Okay, jeg starter her. Og så er der lige Hvorfor er det vild? Er du? Jeg kan ikke komme op. Det kan jeg heller ikke. Muffinkage! Ja! Nej, det er bare jord. Nå, men jord er sjældent. Yes, mig. Mange danse. Og mange danse. Mange også danse! Mange danse. Et får. Nej, den flyver. Au! Hvad var det? Nej, vores dør er væk. Nej. Nej, vi har hævn på den monster. Mig. Og Lars ud for at finde Creeperkongens skov. Hey, det kan vi godt selv sige. Ja. Og så tog vi afsted ud for at finde Creeperkongens skov. Nej. Det må vi heller ikke. Nej, der er solen. Hvor? Oppe i luften. Nå. En dør. Du skal da gå igennem den. Sådan. Det hjemmefra. Gå tilbage. Ja. Sådan der. Det er godt.
Og så må de lukke og hoppe lidt på det. Så. Jeg kan ikke svømme. Jeg kan ikke svømme. Heller ikke. Nej, et hus. Nej. Det skinner. Men de mangler også nogle vinduer. Så. Så får vi ind i det, ikke? Jo, vi skal bare lave det sådan der. Så. Gratis lave. Kom herind. Et hus. Nej, først. Nej, mand. Nej. Er vi levende? Kan man røre? Det ved jeg da. Ja, den er godt. Jeg hedder Mand 1, 2, 3. Det er mit navn. Mand 1, 2, 3. Nej. Jeg har arbejdet hårdt på et sværd. Meget længe. Du glemte vinduerne. Hvis I vil tage oppe og nakke Creeperkongen, så må I godt få mit sværd. Men hvis I ikke vil, ja, så må I også godt få det. Nå. Hvad siger I? Vi vil tage op og nakke Creeperkongen! Ja! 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 High five! Okay! Hvor vi så godt få det sværd? Må vi have? Må vi have det sværd? Må! Ja, selv. Så nakker vi der bare. Må vi have? Må vi have sværd? Sådan. Kom! Vi ses! Mand 1, 2, 3. Gratis lave. Man kan hoppe over det. Nej! Jeg tager sværet dernede. Nå, det gør ikke noget. Om 10 minutter. Det går. Eller nej, vi går ikke dernede. Oppe! Ja. Lad os få dig op! Ja. Bare der var nogen for, Jeg vide, hvem der egentlig ejer den der borg. Det ved jeg bare ikke. Det er nok Creeperkongen. Det tror mig også. Skal vi ikke bare gå op og dræbe ham? Jo, men de har ikke noget svært, fordi de kom til at smide det i lave. Kan du huske det? Eller du gjorde. Kom du, din lort. Undskyld! Det var ikke med vilje. Det gør ikke noget. Nej, det er Creeperkongens borg. Nej, den er stor. Skal vi ikke bare gå op og nakke ham? Ja. Jeg er Creeperkongen, og jeg hersker over alle creeper i Minecraft. Nå, Nup. Yeah, vi vandt. vi vandt! Du har du. Ej, du er passiv. Hvor er den fint? Øj, hvor fint. Nej! Jo. Nå! En keeper. Var det ikke den, der var venlig?
for den.